Drenge, skal vi ikke lave Game of Hop? Okay, jeg er klar. Du er også mega fucking tæt på, det gælder ikke. Game of Skate. Nu sagde du skate. Det er ikke godt nok, det der. Nej. Velkommen til Game of Hop! Jeg hedder Bastian, og det er det Gustav. Okay, nu slår vi sten, saks, papir. Hvem der starter? Jeg starter, fuck. Og dette års dommer af Game of Hop. Jeg skal lave et trick. Hvis jeg fejler, så bliver det Gustavs tur. Okay. Så skal Gustav lave et trick. Hvis han laver det, så skal jeg gentage det. Okay. Og jeg har et forsøg. Hvis den er sketchy, så har jeg et forsøg mere. Forstår du det? Ja. Så den der, så når man fejler når man fejler i defensiv, det vil sige, hvis han laver et trick, og jeg fejler det trick, han så har lavet, så får jeg et bogstav. Skal jeg bare hoppe ind? Ja. Var den godtaget? Nej. Det han gjorde, det var, han gjorde sådan her. Han gjorde sådan her. Foran en video. Han får en redo, så får du Foran en video. Han får en redo. Han får et ekstra forsøg, fordi det var første gang. Er den godtaget? Ja. dårlig stil! Hvad siger dommeren? Den er godtaget. Her ikke. Hvad siger dommeren? Der er H. De dommer siger det ikke, det er Bastians tur nu. Okay, kom Bastian. Tæller fandme ikke. Nej. Hvad siger dommeren? Hvad siger dommeren? Godtaget. Der er H. Jeg skal lave. Bare lave et eller andet. Som man ikke kan. Det er et meget spændende øjeblik. Fordi Gustav ved ikke, hvad han skal, så han fucker sikkert op. Ja. Ja. Vi er klar. Ja, vi kører. Okay, kom så Bastian. Kun ikke. Så det er en... Så er der O. Hvad står der? H-O og H. Ho. Var det godtaget? Wow. Ja. Det var der. Ja. Var den godtaget? Okay. Vi stiller på grund af røven. Vi er klar. Jeg kalder den redo. Jeg vil sige, at du får en til chance. Okay. Jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede. Det er svært. Hvad er det, dommer? Det er en... Nu. Jeg hopper ned igen. Der var handdrag. Handjob. Der var handjob, den virker fint. Handjob er okay. Hallo, Gustav. Ja. Du må også gerne lave handjob. Ja, det er meget vigtigt for det her trick. Wow. Okay, jeg kunne ikke lave handjob. Hvordan kan en bøsse ikke lave en handjob? Hvad siger dommeren? Oh!
Hvad siger dommeren? Altså, vil du prøve igen? Jeg vil gerne have en video. Hvad, er det sådan her? Så må jeg spille den, eller hvad? Hvad siger dommeren? Gå for en til video. Så det. Prøv lige igen. Den tager vi, den er god til at Yes! Kan man godt høre dig? Hvad siger dommeren? Taber. Hvordan har du med at vinde det års Game of Up? Det var fucking fedt, fordi at, men det var dog sketchy landing. Så var det Chilani? Det var en sketchy landing, men det var okay. Jeg er stolt over at vinde. Tak for kampen, mand. Hvordan er det års taber, Gustav? Ej, det er ikke så fedt. Du kan ikke løbe væk, taber. If Pyros and Crips all got along, they probably gun me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear hop, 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 hop. Man down, where you from, nigga? Fuck.